Hej. Vi vil gerne fortælle en lille sjov historie, Ja. der handler om en, Om en fest. ja, en rigtig vild fest. Oh yeah. Og så vi har hørt en lille fugl synge om at Og det sang rigtig godt. ja. Og der skulle Så begyndte vi lige pludselig bare at grine alle sammen, ja. fordi den faldt. Og så stod det en træ, Og der var ikke også? Den stod i en træ, så grinede vi alle sammen, og så sagde det bare. Men Bam. der var faktisk nogen der begyndte at græde så meget af grin. Og vi blev nødt til at slå dem ned. Ja. Så blev de ret irriteret. Ja. Og det ene, de trillede bare ned på ansigtet på dem. Det Ja. irriterede var de. Det var lidt træls. Ja. Så kom manden hen, han sagde, at vi ikke må slå ham mere. Og vi sagde alle sammen, wow, hvorfor ikke det? Jamen, så slog vi ham manden, så sagde vi ikke må slå mere. Så lå han og sov, fordi han faldt i søvn. Ja, vi slog ham så hårdt. Og så kyssede vi ham. Ja, for væk ham igen. Og så sagde vi bare, åh. Yeah. Fordi det virkede ikke også. Og så fik jeg en lys idé, ikke også? Det er ikke sandt. Jeg synes, at den der lille sødfugl der, den skulle bare slag. Nej, den skulle have et ordentligt slag, så det siger bam bag. Det var vores lille historie. Adios.